Det er jo bare sådan Esben Helium Party. Hvor er du, Esben? Kan du flyve hele vejen derop? Esben? Esben? Det er galt med dig. Okay. Hvor er du henne? Esben, han gik til spawn den nu. Hold nu kæft. Esben. Hvor blev han af? Jeg lige skal lige stående der. Ja, jeg synes, det er næste. Jo, vi kan ikke dræbe det skelet. Jeg får lige lidt med. Jeg sagde jo, du skulle lukke det. Jamen, det kunne jeg sgu da ikke høre. Jeg må lave fred. Det er bare en kære. Ellers får du en flad. Jeg har søgt mulighed til den der sten. Men det er jo lige meget, hvor det ligger. Ja, det er. Kan du ikke snart lade være med at spille? Kom lige. Hvorfor kan jeg Det høre er noget lidt. stemme? Skriv det klar med det. Okay, jeg lader være med. Jeg spiller ikke mere nu. Okay, Hans. Men så skal du lige bruge koden, og den gider jeg ikke give dig. Giv mig den. Så ligger du bare med. Gider du fuglen? Puh her. Det er sgu for ulækkert, det Det er der. en grim mand, det der. Hvad? Og hvad så? Det er gris, din knæk. Seriøst, mand. Kan du ikke lukke røven, Esben? Esben. Han bruger bare den der talk til ham. Ja, det er pisse irriterende. Malene, tig stille. Er der ikke nogen? Ja, hvad nu, de er lidt pæne mennesker. Ellers skal han slukke nettet. Så er det slut med at bruge hack, lille helium. Hallo, kan I godt høre mig? Kan I Ja. godt høre mig om lidt? Hallo, hvem? Nej, fuck Esben. Du bruger vist lige lidt hack der. Jeg stopper. Jeg hader hacker. Jeg kan ikke klare det med at bruge noget. Og den eneste, der har modus her, det er dig, Nikolaj. Sådan, Lolly, du skal ikke tage hans ting. Læg tingene. Han er jo stadig igen. Sådan, Lolly, kan jeg smide hans ting. Hvad for en tur han troede. Ja, Niklas. Det er kun du. Hvad skal de have koden? Nej. Ja. Malene, tag et headset i. Sådan der, nu har jeg fjernet et helium. Ej, kunne du ikke have sagt det lidt før? Undskyld. Hallo, kan komme ned og tage dine ting, Jeg Esben. har taget min bulleapples. Hvad er det der her? Nå, det var alt, vi havde for You Need to Craft den her gang. Ses.